Mit navn er Toke Terkelsen fra Bakui Software. Jeg vil fortælle lidt omkring titler, omkring metabeskrivelser, omkring URL'er. Selve titlen er det, man ser i sin browser heroppe i toppen. Det er den titel, der bliver udskrevet ude på Google. Faktisk kan man betragte den lidt som en annoncetitel, og sin metabeskrivelse, det er de to linjer, som bliver skrevet nede under din titel, din overskrift. Jeg vil logge ind i Bakui CMS-system, et hjemmesidesystem, hvor man selv kan styre og redigere sin egen beskrivelse, sin egen titel, metabeskrivelse og URL'er. De fleste har et CMS-system i dag, og har du ikke tilgang til et CMS-system, så kan du gøre det i din egen kode, eller kan du købe dig til at lave dine egne titler. Det, der er vigtigt i forbindelse med selve søgeoptimering, det er, at sine titler og sin metabeskrivelse bliver lavet individuelt fra side til side. Det vil sige, det må ikke være det samme informationer, der står her, og det skal helst, eller det skal have informationer omkring det, der står på en side. Den titel, vi har her, og den metabeskrivelse, det er det, der bliver trukket ud ude på Google. Hvis jeg prøver at gå ind på Google en gang i forbindelse med vores SEO-software, så kan man se, at jeg har været hen og søge på SEO-software i Danmark. Der er 14.600 resultater, og vi ligger så her på førstepladsen på side 1 og andenpladsen på side 1. Hvis vi kigger på Bakui SEO-software-system, her får du et SEO-system, der virker, og selve beskrivelsen. Det er faktisk det, som jeg beskriver inde i vores administration fra Bakui CMS med vores sidetitel og vores metabeskrivelse. Selve vores URL SEO-software, hvis jeg ikke skriver det, så skal jeg nok vise, hvad der sker. Men hvis jeg skriver det her ind, så er det det, der bliver vist herude på selve Google SEO-software. Og det har jo selvfølgelig en stor betydning. Alt har en stor betydning, når man laver søgeoptimering, og man vil op og lægge nummer 1 på Google. Hvis vi kigger på selve vores hjemmeside, så bliver det trukket ud her, SEO software. Rigtig mange hjemmesider i dag, nu har jeg lavet et eksempel hernede i Line Grafiker, ser sådan her ud, default eller PHP, eller hvad de nu skriver. Det ser sådan her ud, og det er selvfølgelig ikke så heldigt, så det er egentlig bare med at komme i gang, for at ændre sine titler, for at ændre sine metabeskrivelser og sine SEO eller sine URL'er på samtlige af sine sider på sin hjemmeside. God fornøjelse.